Hello guys, Hello. Hello guys. vi er tilbage igen med en masse krudt, og som I kan se, så er der en masse batterier her, men det viser vi i slutningen af videoen. Så ja, lad os starte herover. Jeg tænker, at vi starter... Det er en smart, smart things afdeling, ikke? Ja. Vores eneste juniorsæt indtil videre. Indtil videre. Det er meget alligevel det sidste. Det første sæt her, det er jo Tagmix 2, som I kan se der. Igen, ikke så meget at sige om det. Så har vi, som mente Oscar, at vi skulle have sådan nogle kanonkugler her. Det er en spansk kugle. Det minder meget om den der spansk kugle fra AFA. Vi har selvfølgelig ikke testet den, men det er det, vi gætter på, det er. Yes. Yes. Og så har vi en masse thundershots her. Det er 20 mm fra Harald Nyborg. Og ved siden af har vi, eller oppe her, der har vi 30 mm. Og så har vi noget 20 og 25 mm fra det er Royal Fireworks. Combat Box. Ja. Combat Box, ja. Så der er lidt forskellige af de her thundershots. Vi gider ikke gå for meget detaljer, for der er simpelthen alt for meget krudt. Ja, og så har vi også 50 mm, går jeg ud fra der. Ja. I Combat Box også. Og så har vi 30 mm thundershots fra Tansen og 20 mm. Der kommer noget comparison på... Lidt af forskelligt her. Og der kommer også thundershots for AFAG. Men jeg mener faktisk kun det AFAG, vi mangler at finde nogen fra. Ja, ja, og så laver vi også det der, vi kan godt gå igennem grammene og sådan noget i en anden video. Ja, og så har vi lidt forskelligt her. Mælkevejen, det har vi to sæt af. Hvor der er en planet, en sol og en stjerne. Og så har vi det her Dark Spirit fra sidste år, som ikke er åbnet. Og saluterkætter. Det er saluterkætter. Ja, det er saluterkætter, og så har vi nogle faldskærmsraketter her. Og det er som sagt fra den video. Eller vi har vist det i vores rastervideo. Samt eksyde. Yes. Okay, jeg skal slå en bøs. Nevermind. Så har vi alle vores rør her. Til at starte med har vi lige sådan en lille fin en fra sidste år. Et romerlys der. Nogle andre romerlys. 2010 ja. Version. 2010 til Hansen krudt der. Yes, very nice. Og så lidt fra sidste år også for en eller andet junior set. Ja. Ja. Og det er hvad der er romerlys indtil videre i hvert fald. Der er nok også noget romerlys i Utah-mixen selvfølgelig. Og ellers så kommer der nok også noget. Vi kører nogle junior set i krudtkisten og i AFAG. Jeg kan ikke huske, om vi skal i AFAG, men vi mangler på krudtkisten, AFAG og lidt i Royal Fireworks. Og det burde være det sidste. Yes. Og så har vi det der sæt fra Hjem og Fix, hvor du får 6 bomberør til 89 kroner, mener jeg da. Det er bare de her Magic Bomb her, så dem har vi haft i et par år. Og ved siden af har vi noget, der ligner dem. Bare hvor det ikke, altså hvor det enten er Magic Mojo eller det gamle Magic Memories. Lidt samme princip, bare hvor det er grøn-gult i stedet for blåt. Der har vi det gamle sæt fra Hjem og Fix, det hedder Magic Memories, det rør her. Det har vi fået på et restsal oppe i krudtteltet. Basically, ja. I Kvistgård, og så har vi det nye, som vi gætter på er det samme, bare der med står en nyt det samme, navn. Fordi det hedder bare Mojo i stedet for Memories. Der står også det samme på dem, faktisk. Lige præcis. Så. Ja, så har vi et gammelt Fata Morgana bomberør fra sidste år. Igen er der ikke så meget at sige om det. Dem tager jeg bagefter. Så ja, Fata Morgana. Og så har vi de her combat bomberør, også fra combat boxen, mener jeg. Ja. Ja, alt det der for combat på, det er bare combat boxen. Yes. Og igen, ja, combat og så Fata Morgana. Og så har vi de her lynstænger, hedder de. Lynstang, ja. You like lynstang, yes, you want? You want lynstang? Yes, så ja. Lynstang. Og så har vi de her... Remis. Reims. Reims, ja. Reims Grand Cru bomberør fra Harald Skrald. Ja. 8 skuds bomberør. Det er faktisk meget usædvanligt. Ja, jeg skulle også lige til at sige, at alle vores andre er sådan på 5 skud. Ja, ja. Noget i den stil. Fedt. Ja, og så et ildstråle bomberør og så et plasma, og igen, det er også for vores rester. Så ja. Så herover har vi to forskellige slags salutraketter ud over vores Dark Spirit her. Der har vi nogle for combat sættet, og så har vi selvfølgelig nogle outcast, eller sådan nogle, hvad hedder de, knockout for outcast. Og vi troede det var... Ja, de her royal nogle her. Så ja, vi købte sådan lidt meget 8 pakker af de andre der. Ja, basically. Vi havde regnet med at få dem her. Ja, de her. Ja. Så nu har vi i hvert fald salutraketter nok. Yes, så det er basically... Du har lige det vigtigste over, det er vores tændmiddel. Det er vores glød. Ja, så...
Så har vi, yes, Kina Crackers. Der er ikke så meget at sige. Der er nogen fra Harald Nyborg, nogen fra Hjem & Fix, og yes, videre. Det kan noget. Skal vi gå på gulvet? Lad os lige starte her. Oppe, nede, ish. Vi har sådan et, ja, sådan et sæt der. Chikanetyre eller tøj. Yeah. Chicken, Tara, et eller andet. Vi ved ikke hvad, det er fire maxloadede raketter, som vi fik for to for en. Og det der, det sæt var sammen med, jeg tror det var Magic Memories op i krudtsættet. Fik vi den der, og så Magic Memories for 300 kroner i alt. Yes. Og så har vi vores... Svend Sværsvinger, raketsortiment. Med 33 rockets. Grante. Der er alt lige fra sådan nogle enten salut eller flaskeraketter til... Kugler til normale cylinder. Så ja, og så har vi sådan et Magic, Black Magic, Magic spil, fire stykker raketter her. Det er at pakke ind i pap, i stedet for det her, hvor det er plastik. Så det er noget mærkeligt noget, ja. Så har vi vores gamle sæt fra sidste år her, som også er med i restvideoen. De gamle, helt gamle der, som er samme årgang som det her sæt her. Så ja, og så selvfølgelig, som altid, har vi vores guldraketter. Der er to Nordpolen, der er to Polarcirkel. Nej, der er tre Polarcirkel. Der er tre Polarcirkel, og så har vi to Sydpolen. Og så har vi to Rocket of the Year also. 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 To for 100, det kan noget. Så har vi sådan, er det ikke luftbombesættet hed det her? Jo, det var kæmpe luftbombesæt. Basically, ja. Der er nogle tidevandraketter, et kuglelyn, en himmelraket, flere kuglelyn og nogle tidevand og en himmel. Ja, yeah, basically. Så det er rigtig hyggeligt egentlig. Jeg skal lige se, om man kan være her. Så har vi tre af de her Grand Cru raketter her. De er seje. Og så har vi de her Big Box raketter. Samt har vi Black Magic, og hvor det er Magic Memories og Mojo raketterne. Og det samme med kuglerne hernede. Der er bare den forskel, at Memories de er det her sølvnød, hvor at Mojo det er... Ja, pak, eller hvad du vil kalde det. Ja, og så tre restraketter der. Og deres cylindre, de er... I stedet for at spidse i Magic Memories, så er de spidse. Og herovre i Mojo, der er de sådan rundet. Jeg ved ikke, om det gør det bedre eller dårligere, det finder vi ud af. Yes. Og så har vi tre rester. Tre restraketter fra sidste år. Og så... Jeg kunne ikke huske, hvor de der Big Box raketter, når de er fuldt med. Same. Nok et eller andet fra krudtkisten. Ja. Ja, og så har vi et sæt Stevens Klint herovre. Det fik vi endelig fat i på første dagen, i stedet for senere. Ja, Falcon kunne vi ikke få fat i. Vi var i to Hjem & Fix forretninger, og de var udsolgt med det samme. Vi var ude så tidligt. Og det finder I jo så også ud af i vores tur i krudt et eller andet. Ja, der kommer en tur i krudt video. Jeg ved ikke om det er os, der er heldige, eller om det er dem deroppe i Tiersen, der var skuffet. Men vi bestilte to, og vi har fået fire. Jeg klager ikke. Nej. Så, ja. Tag dem gør. Vi undrede os lidt over, at de varer så fucking meget. Så var det så, fordi der var... Der var to i en pakke, pakket sådan her. Ham der, Kejlen, der har så... Ja, Kejlen, haha. Som så har... Funny! Som så har pakket, eller pakket til os. De har så givet os to pakker, fordi de tænkte, det giver mening. Og så, ja. Nu er det bare, ja. Og det, I så har ventet på? Vores batterier. Ej, vi sejler faktisk i containerne nede. Ja, der troede I lige, hva'? Der troede I lige. Ej, okay. Der er Magic Memory og Mojo, der er noget af det samme. Det er Magic Memory og Mojo, og så er der Romulus batteri her. Helt to stykker. Der er et Mojo og et Memory. Så det er sygt. Can you please stop? Så har vi en trappe. Vi har en trappe, simpelthen. Det er et Karam Banos, 50 luftpumper. Trappebatterier. Og så herover har vi lige to skrigebatterier her. Oj. I den forstand er det simpelthen torpedoer. Det er Yutaro 200 missilbatteri og kolde. Hvad er det der så? What is this? What? Torpedo 300, yes. Yes, okay. Og så kommer vi jo nok til at købe et lettere diskret sortiment hos T. Hansen. Så kolde, hvad fik vi som det første batteri? Jamen den kinesiske mur. Halvmål, de allerstørste batterier i T. Hansen. I de tre batterier her i alt, der er der hvad vi maksimum opbevarer på den. 5 kilo. Så, bare for at I får en idé, et Fireheart batteri, det vil sige Harald Nyborgs svar på et Falcon. Det er sådan, det er fin størrelse, men ved siden af dem her,
så er det ikke særlig stort. Og det skal siges, at det her står helt op ad væggen, vores væg, og det gør det der også. Ja. Så det er sådan 6 gange så langt og dobbelt så bredt. Så vi har den kinesiske mur på 180 skud, compound, mega batteri. Så har vi halvmånen, 194 skud. Og så har vi den klassiske, legendariske drage. 160 skud. Yes. Det er sejt. Som sagt, så har vi to Dramatic batterier fra Harald Skrald. Lidt samme princip som Falcon. Forskellen er bare, at vi faktisk fik fat i dem, og det gjorde vi ikke med Falcon. Ja. Så har vi sådan et Big Box 20 skuds batteri. Big Box nummer 68. Ja. Og så har vi sådan et 104 skuds kampagne batteri her. Og det har 800 et eller andet cirka gram XD. Og der fik vi det her. Hvis vi købte det her, så fik vi det her med gratis. Så det kunne vi ikke sige nej til. Det er næsten 2 kilo krudt. For fri, ja. Og så var der et rigtig, rigtig godt tilbud i år i Harald Skrald. Der var simpelthen det her Hypnotic batteri, og jeg kan ikke huske, hvor mange gram var det nu, der var. Der var 958,5 gram, og det batteri kostede 250 kroner. Så vi valgte simpelthen at købe to af dem, fordi det ville sikkert blive udsolgt sådan her med det samme. Ja, og vi håber bare, det er godt. Altså. Ja, et kilo, det kan ikke gå galt. Lad os lige tage dem her. Så har vi et orkanbatteri til Hansen, lille 16 skuds batteri. Et Meteor batteri, 25 skuds. En Lavine, det er sådan et specielt fontæne batteri, hvor den skyder sådan nogle skud op. Men det er åbenbart så stadig en fontæne. Et Mega står 1. Mega står 1 batteri. Og et jordskælv, det skal siges, jordskælv batteriet og Meteor og orkan, det er et sortiment. Ja. Bare lige, så tager vi sortimenterne, som vi kommer igennem. Så har vi sådan et Jammer Fix batteri her. Black Magic, Magic Dreams. 48 skuds vinkelbatteri. Magic Wand 60 skuds. Og det var rigtig meningen, at vi skulle have haft et 48 skuds. Og så fik vi men det så der. Fik vi det der i stedet. Og så gik vi ind og købte det der igen. Kan vi lige tage 2 sekunder til tradition. Og så er vi tilbage igen. Det er klasse. Hver, bro. Så ja, det er nogle syge batterier. Så har vi et sort skæg, et rakkamp med røde, Long John Silver, og sidst men ikke mindst, det var så det der, det var for, hvad hedder det nu, for krudtæppet. Og det er ikke sortiment, det er hver for sig, men vi synes, de så ret nice ud, så vi tænkte, det måtte vi prøve. Yes. Der har vi Combat 1 og et Combat 2. Det er fra sortimentet Combat Box. Yes, det er rigtig sejt. Så har vi Grand Cru, Jura, Anjou, Malbec og Chandonnay, et eller andet. Og Muscat d'Alsace. Som også er et sortiment sammen med bomberørene og de to raketter derovre. Yes. Og så for, nu har det været der så mange år, vi har nødt og til at købe den. Og vi har bare ikke magtet at købe den, men den bliver bare ved med at blive solgt, så vi tænker bare, ved du hvad? Fint så, vi husker, vi skal nok købe det, fucking lort. Og nu har vi købt den. Og så chokcontainer. Så har vi chokcontainer, og selvfølgelig... Det er så Mojo, eller det er Memories Magic batterier. Magic Memories. Ja, og det her det er Mojo. Og vi er ret sikre, når man kigger, at det er de samme batterier, bare en ny indpakning. Ja, og de havde lidt forskellige ting i sættene selvfølgelig. Ja. Ja, vi mener, hvis vi kom igennem det hele der. Der var lidt meget shit. Heldigvis. You like. Yes. Så nu håber vi bare, det her fantastiske nybyggede skur, det ikke sprænger i luften og alt det her. Ja. Det har mig og Niklas bygget sammen. Yes. Det er mest mig, der har bygget, men Niklas har været en af. Har været en god hjælp. Mm. Ja, okay. Så det er part... Det er ulækkert at sige, men det er part 1 af vores krudt, det her. Yep. Der kommer en part 2, når vi får fra Royal Fireworks, AFAC og krudtkisten. Yes. Så lige, vi laver lige et overview her. Det er lidt galt, det her. Det er voldsomt, det her. Så ja. Alt for meget. Det er udmærket. Alt for lidt. Yes. Ja, lige præcis. Der er lidt krudt. Lad mig sige det sådan. Næste år bliver jeg nødt til at købe 2 liter for så meget. 3 liter så meget. Det må lige være et budget. Det koster 3.000 kroner så til meget, og det er bare lige... Bro, det er 15.000 kroner. Yes. Yes, no. Det er 9.000 kroner. Det er det mest kommende. Yes. Så det er nu meget godt. Oj.
fuck, det er content, det her. Ja, og ja. Men i hvert fald, så tænker jeg, at vi tre her, de to andre havde svært ikke mulighed for at være med, fordi de havde, de har noget kæmpe opgave. Det har Kostik sådan set også, men Kostik, han er den kloge af dem, så han har faktisk lavet noget i forvejen, så han kunne være med i dag. Men de andre, de er... Og jeg har udskudt mine afleveringer, så jeg kunne være der for jer på kanalen. Præcis. Og jeg er bare håndværker, så der er ikke mere at sige det. Han laver ikke så meget. Eller ja. Så jeg har bygget skuder til det, ikke så? Så ja. Vi vil sige tusind tak, fordi I gider så med, og så... ja, så ses vi nok på videoen, der kommer til at hedde Tour de Krudt, hvor vi er ude og købe det. Før den her. Før den her. Yups. Godt. Kan I have det godt. Vi ses. Adios. Adios.